Okay, så nu har mig og min ven her lige tænkt os at lave en video. Nu skal jeg lige se, hvordan man pauser den, men vent lige 2 sekunder, kom lige tilbage lidt. Så fik jeg ordnet det. Vi har 8 tips her. Så udpeger jeg egentlig om lidt til at være den jeg vælger, og så handler det om at ikke spise hinandens. Det har jeg nok set før. Så tager min ven over. Så så peger du på hans tips. Ja. Og jeg kigger væk. Yes. Ja, vi er klar. Yes. Så det er mig. Jeg udpeger den der. Ikke? Så er vi klar. Jeg starter. Rigtig. Ja. Rigtig. Ja. Rigtig. Mhm. Rigtig. Ja. Rigtig. Rigtig. Ja. Jamen, det var vores 2 begge tips, og tilbage jo. Du har sagt noget til hvad? Og saber. Vi laver lige en par 2 lige om lidt. Så ja, hej. Okay, så kommer der lige en par 2. Så filmer vi igen. Jeg siger. Så er vi klar. Så mig. Jeg siger den der. Så er vi klar. Rigtig. Ja. Rigtig. Ja. Du har rigtig. Ja. Rigtig. Ja. Rigtig. Ja. Nej. Rigtig. Hvad har jeg haft? Det var hans. Jeg synes nej. Kommer på 3. Det tænker jeg godt kan nå. Par 3. Ja. Så siger vi. Så er vi klar? Yes. Så jeg den her. Så siger jeg det der. Sådan. Og så tager jeg den her. Rigtig. Rigtig. Ja. Rigtig. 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 Er det din? Ja. Det er den samme.